Jonas har nede bag. Yeah.
Jag ska hän ut med. Hvor fanden er det, hvor meget tøj på, men? Ja, ja. Ja, der er noget af det beskidt tøj af. Ja, Niels. Ja. Ja, høj. Det er super. Det er super. Skibet er ladet med. Der kommer noget rekyl på den her. Det var der før, for jeg puttede en hel pose i min vindmad i. Thank you.